Hej folkens, og velkommen igen. Det her, det bliver en ny Let's Play, eller hvad fuck vi nu vil kalde det. Serie. Og så, ja, serie, hvad fuck det nu skal være. Og så det her, det er sådan noget, hvor vi spiller inde på en server inde på Washington. Vi har lige fundet sådan en slags base. Ja. Martin, der var en bil. Jeg fandt hvad det hedder, sådan Medkit. nej, jeg fandt nogle våben, sådan. De der skabe der, de var ikke tomme. Eller, nej, de var ikke tomme. Så nu har jeg en Shadowstalker og Maple Strike. Og Har du? Ja. Må jeg få en af dem? Noget af dem. Au. Ej, det var bare for sjov. Fuck, jeg er sjov. Kom. Der er noget her. Nej, det er der ikke. Martin, prøv at komme. Hvad fuck hedder de her egentlig? Martin. Hvad? Men jeg havde ikke tid til at hoppe. Fuck, hvor sweet. Skal vi bare køre til Paradise Point? Nej, bare lige køre ind til gas. Det har jeg allerede kigget. Nå, men så kører jeg ind til Paradise. Du kører den forkerte vej. Police! Police. Yeah, Cobra magasin. Yes, der er en Cobra. Ja, men jeg kører. Skynd dig. Martin. Nå, men jeg tjekker lige. Martin. Jeg skal have noget tøj. Jamen, det er lige meget. Det kan få sådan, der er en flok zombie efter mig. Jeg fik sådan en Ranger Muscle. Se, det er derfor, man ikke bare sådan... Jamen, jeg har allerede fundet en miljø. Kom nu, Philip, skøn! Nej, Philip! Kom nu, hurtigt! Sådan der. Skal vi lige prøve at køre dem over? Nej. Martin, stop nu. Nå, men vi skal ikke gøre den her vej. Nej, vi kan bare køre op bakken. Ups. Det er derfor, du ikke skal køre. Så nu er du næsten allerede fast, jo. What the fuck? Hvordan kan de ramme mig? Det er derfor, du ikke skal køre, Martin. Hvordan kan de ramme derfra? De er lige foran bilen, det ved du godt. Nej, ikke? de er fucking langt væk. Nej, de er... De var sådan 2 meter væk. Nej. Hvor er på optagelserne, mand? Ja, det glæder jeg mig til at se. Hvor er min hat? Ja, fuck min tom. Den rører ud af toppen. Ja, jeg ved det godt. Jeg kan lige se den der. Jeg får fandme røg i hovedet. Ja, det gør jeg sgu. Det er jeg går ikke få det til at komme mere røg. Nej. Jo. Den har 4% i liv. Den har 4% i liv, Philip. Okay. Du skal ikke køre mere, Martin. Der er en traktor. Der vil hen på den. Den er gang sikkert nok. Ja, det tror jeg. Ja. Nå, så går jeg bare selv. Okay. Kæk. Nej, det virker ikke. Jeg ved, hvad jeg kan bruge. Nej. Jo. Jo, nu er din fuck. Jeg ved godt, bilen den springer lige ved luft. Ja, den gør. Så køre. Hvad? Den havde 4%. Men så er det lige kørt direkte ind i den. Jeg skød en gang. Og så sprang den i luft. Nå. Folkens, I kan bare skrive ned i kommentaren, hvad I vil have, vi laver. For vi ved ikke rigtig, hvad vi skal lave lige nu. Nej. Vi laver bare lige sådan nogle let's plays. Så ja, I må sige, hvis I gerne vil. De her Glitch base giver bam. Philip, du skal ikke lave nogen fucking glitch base. Jeg hjælper. Fuck, jeg var dårlig til at ramme der. Jeg brugte lige næsten... jeg er midt i. Au. Jamen for helvede, Philip, mand. Bag dig. Red nu med jer. Og så har jeg ikke noget op. Du har allerede brugt 7 skud. Helle for den der vist. Heartbreaker. Prøv lige at se Jan fange. Ja. Med politi her. Har du fundet en fucking hap? Hvor har du fået det der herfra? Det lå lige derhen.
Du ser videoen. Hvad? Jeg siger bare... Nej, fuck Der var ikke noget i. Nej, men man kan... Hvad fuck var det, du lige fik der? Det er det, man kalder et bål. Var det et bål? Ja. Fucking zombie, mand. Yes, en military knife. Hallo, vil du se mit skin til den her bue? Se. Det er lilla. Jeg vil snipe heroppe fra med en bue. Det kan det sgu da ikke. Det vil ikke Jeg ramme. er buskytte. Der er ikke nogen fucking zombier. Jeg har dræbt dem alle, fordi jeg er så swag. Jeg har dræbt dem med min Prøv lige swaghed. at se det her swag våben, Martin. Prøv at holde din kæft. Se, jeg kunne bare hoppe over, det kunne du ikke. Ja, Du er nødt til at gå udenom, fordi du er sådan en gammel mand. sådan der. Okay, Martin. Jeg skal have et skin til min heartbreaker. Jeg har bare et skin til den her. Jeg Vi have et skal skin altså have til- fundet en stegepande. Og en padel. Hvad? Jeg sagde ikke noget. Hvad? Nej, okay. Jeg sagde ikke noget, din fuck. Vent på mig. Hold. Martin, du afslører os rimelig meget. Valle, vi skal nok lige have skudt den her. Ikke skød den. Nej, men jeg skød julen af. Du kunne bare bruge en kniv, at du... Kom nu herover. Ja, hold din kæft. Nu kommer jeg til at smide min kniv. Hvordan kan man komme til at smide sin kniv? Ja, har du aldrig gjort det før, mand? Nej. Jeg kan fuck dig selv. Nej. Jeg får den snart. Der ryger! Har vi bare... Er du stadig derhenne? Ja. Bare lidt særligt med særlig skrøb. Jeg skulle til at TPA. Hvad? Jeg skulle til at TPA. Ja. Mit tilskrib. Der er en base deroppe. Til... den skal vi raid. Vi har jo ikke nogen... Den er sweat i forvejen. Philip, TPA. Copyright confirmed. Nej, det var din mor, der spillede det. Der er sgu da ikke nogen fucking base, når deroppe. Fuck dig. Jeg har fundet en motorsav. Der var en heroppe, men så faldt jeg ned. Vil du have den? Ja. Nå, det får du bare ikke. Jeg vidste det. Nej, jeg skulle ikke have Ja, skudt. nu. Tror jeg har fundet. Jeg fandt lige noget magasin til den. Hey Philip, vil du se hvad jeg har? Udover min swag boo. Hold nu kæft. Jeg ønsker, jeg havde et skin til den, men prøv at se den. Jeg elsker sigtet til den. Prøv at se. Du, jeg hjælper dig lige. Prøv at se den. Fucking. Smuk nu mere, mand. Nej, du stod i vejen, nu skidte jeg et skud. Prøv lige se den. Ja, hvor er det sådan der? Fuck, den er grim. Det ligner sgu sådan noget, man bruger i istiden. What the fuck? Ja, fordi den har sådan noget ishalløj på. Det er ikke is. Hey, det der er en radio, camouflage. der må skyde den. Jeg tror, jeg røg ud af serveren. Nej, du er stadigvæk inde. Nå. Hvad Ja, laver jeg fik radio. Fuck, der er radio, mand. Lær det. Hvad laver du? Jeg dræbte en radio. Fuck, man, jeg mangler liv. Jeg tager altså lige det her medkit. Jeg mangler sådan cirka 10 liv. Jeg bruger bare den. Det er sgu da dumt. Jeg tager lige en vaccine, så. Ja, det var bedre. Der er en tank. Jeg kom til at miste det der grøn, halløj. Jeg ved ikke, hvordan det skete, når man tager en vaccine, og så man mister grøn.
Er der en tank? Ja, den er lukket. Tror du, dem ikke var lukket? Nej, det har jeg ikke sagt. Du har sgu ikke været op og tjekke, er du dum? Der spawner jo ikke en tank der. Nej, men Nej, folk, de kunne jo bare have glemt og ikke vidst, hvordan man lukker folk. du er så dum. Var der noget? Nej. Der var nogle bukser. Fuck dig, mand. Tag med din spræk. Hold nu kæft. Fuck, hvorfor skal jeg holde min kæft? Du kan holde din kæft. din fuck. Du er så... Hvad er det? Nå, det var bare en sten. Jeg er en P90. Nå, jeg troede, jeg skulle til at sige, at der er en pædofil. Hvad laver du? Ikke noget. Jeg slår bare lige på mit ben. Okay. Hallo, kan I huske folkens fra i går? Tip af, hello. Nej, det ved jeg sgu da ikke. Hvorfor ikke? Fordi jeg er swag. Yes, jeg fandt mursten, mand. Tip accept. Nej. Hold nu. Fedt, mand. Flere mursten. Eller vi kan sgu... lim også, mand. Og dæk. Fint nok. Ja, det er sgu da for sent nu. Hvad laver du? Kom med herover, Philip. Okay, så slipper jeg for løb. Men det er sgu så tippe af. Helvede. Filippo er en dum lort. Hvad laver du? Jeg laver parkour. Men det kan du jo ikke finde ud af. Hvad laver du? Og se, der er også en tank derovre. Og er den lukket, eller hvad? For det kan jo godt spawne derhen. Jeg spam-klikker lige nu. Det er du god til. Jeg laver lige sine P. Nej, jeg laver lige... Det er når hun trykker så hurtigt hun kan. Okay, jeg tjekker lige om den der er lukket. Jamen, hvad Hvem tror kommer du? først? Du. Det er ikke engang mig, der prøver at komme derhen. Den var ikke lukket, mand. Fuck, hvor swag. Hold nu mund. Se, jeg er oppe i det her førersæde. Du, Jeg sidder oppe i førersædet. ja, vi ses. Jeg kan vil du se, jeg kan skyde? Du er så... Hørte du det? Det var inde i spillet. Der er en fucking quad. Please. Jeg smadrer den. Bilen er lukket. Der er en politibil. Yes, du. Den er også lukket, så jeg tager lidt en hjul. Også. Hvorfor ikke bare springe den i luften? Ikke overgår ikke. Skråstreg TPA citron. Vent lidt. Når du kommer hen, kan jeg gå lige til siden. Siden. Ja. Ikke den i siden. Haha, jeg snød dig, din fuck. Du er dårlig til at snyde. Bungee jump! Jeg har kun 37 liv. Prøv lige kigge ned på mig. Jamen, jeg ved, jeg kan godt se det. Det tror jeg, det kommer til at se sjovt ud i video. Så jeg er bare sådan... bong. Hvad er det? Det er jo herovre, der er blåbær. Weed. Fuck, swag, man. Jeg skal have weed. Jeg skal være high. Jeg er så høj. Nej, der var ikke blåbær, der var kun grønne og orange bær. Kedeligt. Og yes, der er lilla bær også. Fuck,
Jeg bliver fucking high i dag. Men nu. Det bliver godt, så kommer jeg over til min farmor, og så deler jeg med hende. Skal du? Yes, der er blåbær. Der var bare Nå, det er ikke blåbær. Ja, jeg fandt en AK. Fuck, men jeg har mange bær. Store bær, små bær, lange bær, Nu er det. tykke bær, tynde bær. Nu løser din tykke bær, mand. Fuck, man, der er lag inde på den her lort. Nej, det er dig, der lægger. Oh my god, sukke mine pige. Hold nu. Yes! Yes! Hvad er der? Nej! Hvad er der? Prøv lige, vel. Jeg tipper lige til dig. Nej, der er en bil. Jo, jeg gør. Der er en bil. Og Philip. den er ikke lukket. Jeg bærer ikke. Hvorfor? Prøv lige gør det. Prøv lige. Tilbage. Hov. You will be entertained in the 5 second that. You teleportate. Hvad? Hvad? Er det mig, der lægger? Er jeg henne ved dig lige nu? Nej. What the fuck? Jeg kommer lige igen. Nå, du trykkede deny, eller hvad? Nej. Jo, du gjorde. Du må gerne se videoen, hvis det er. Fuck. Nå, sådan. Prøv at se, tror du ikke, det her det er blueberries? Nej. Hvad tror du så der? De der er en lille nogen. Nej, det er blueberries. Hva? Fuck yeah. Nej, så tog du. Nej, vent på mig. Jeg er det fuld. Kom nu. Der er en kartoffel. Okay, jeg kører bare. Vi ses. Nej, vent på mig. Nå, så sidder jeg bare og ser en zombie spille baseball. Kom så, Venne. Kom så, zombie. Men jeg skyder ham lige, fordi han bare... Der er en golfbil oppe ved farmen. Dommer. Fuck dig, mand. Yes. Philip, Hvad? jeg fandt nogle flere mursten. Ej, fuck. Fuck. Hvad er det? Fuck. Martin? Jeg døde. Døde du? Ja. Okay, skynd dig. Tilbage. Accept. Nej, du dør sgu da bare igen, mand. Nej, men tilbage. Skynd dig. Jeg ved, hvor der er yes. nogen. Jeg ved, hvor der er nogen. TP jeg håber, at jeg skrev 2 af jer. TP Må jeg lige få et våben, Martin? Hvad laver du? Det virkede! Jeg skrev TP deny. Accept nu. What the fuck, der er en rive inde i et fucking publikum. Accept nu. Nej. Okay, fint nok. Jeg er fucking waste quitter, hvis du... Hvad fuck? Virker ikke. Ej, hvad fuck? Du er alt for langsom. Pis. Virkede ikke igen. Fuck, man, du ligner fucking Keemstar. Martin, har du et våben eller sådan noget? Ja. Må jeg lige få det? Nej. Ja. Det der jeg var med det samme. Hvor døde du hen? Fortæl mig det. Der var en APC, der ikke var lukket, så gik jeg ind, så havde sådan en torm bag den, og skød mig. Gæt rigtigt. Må jeg ikke lige få det for buen? Jeg har faktisk også jeg er altså også et menneske. No shit. Jeg er ikke bare sådan en. Her, tag Okay. hvad jeg har, din far. Hey, er det den dernede? Ja, det... Nej, ikke den der. Jeg Det- skyder. Nej, du kan ikke ramme jo. Den der. Jeg tror, jeg fik det. De kører der, de kører der. Hvor?
Hello, guys! No! Oh, you didn't hit me, you fucking piece of shit. Oh! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck, fuck, det ser dumt ud. Det er godt, jeg distraherer mig, så tager du tingene imens. Fuck you! Og det er bilboksning! Jeg tror, jeg glitchede og bil under jorden. Jeg glitchede der. De forsvandt bare lige pludselig. Nå, okay, nu er de tilbage igen. What the fuck? Hvad skete der? Jeg kører, det er sådan lidt glitchy, tror jeg. Fordi... What the fuck? Nå, nu fordi jeg kørte bare. Og så kørte jeg ind i den. Så lige pludselig, så lavede de bare backflip. Okay, de kører væk nu. Jeg skræmte dem væk, Philip. De havde kunnet se særlig en ting. High five! Okay. High five! Nej, okay, der er endnu der. Jeg har ikke bukser på. Nej, jeg fandt ikke min pil igen. Nej, de kommer! Fuck you! Nej, de kommer ud. De hopper ud. Kom her til mig, Martin. No. I'm friendly. Martin, hvis bilen den bliver unlocked, så ikke gå ind i den. Can I get in your car? Nej, Martin. De sidder bare der med skyder dig. No. I am friendly. Jeg går ned og sætter ikke bål om på deres bil. Not gonna kill you. Jeg Party on the car. Party, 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 party. Wow, I'm so cool. Skal vi spille noget musik, eller hvad? Oh, de har en radio. Nej, det er mig, der har sat den i gang. Radio. Det er mig, der har sat den i gang. Can I get in your car? Oh, a gun? Do you want that gun? Wow, you look like an ant. Hvor er den der radio henne? Jeg har ikke dræbt mig. Fuck you! Han dræbte os begge. Volk. Roadkill. Nej, det var også ham, der jeg døde af i starten. Hvor ville jeg herhen, Philip? Er du? No, I am here again. Er du? Be friendly. Please don't kill me, thanks. I'm Russia. I like vodka and Putin. We hate America. But this is America server. No! Don't kill me, please. I'm your friend. I don't do anything. No! Ah! Ah! Oh, yes, I dodged it. No! Ah! No! Ah! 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 Please don't! I'm friendly! I'm just an innocent guy! No! Jeg døde. Fuck dem. Jeg kører bare derhen igen. Jeg har lige fået en bil. Har du? Jeg kører bare derhen igen. If you know how to glitch. Prøv lige at se, hvordan de har skræmt server. Simple. Better. Write it in it on the... Kick. Volt. Then... Yes, man, jeg fandt en fucking læ. Nu kan jeg læ helt vildt af den. Okay, jeg er sjov, mand. Ingen humor confirmed. God humor confirmed. Everyone saying like that. Spørgsmålstegn. Spørgsmålstegn. Hello, guy.
Hey you, I'm friendly. Can I get in your car? Eller, må jeg godt klikke tilbage til dig? Tilbage, hello. Oh, oh yes, man. Kan vi accept? Deny. Så træder jeg tilbage. Er det ikke D-E-N-Y? Nej. Det er ikke KVA. Sådan der. I'm friendly, Skal du man. nok ikke accept? Skal du nok ikke accept? I'm friendly. Skal du nok ikke accept? Nej, det var den samme. Ja, for Du lader bare være. Nej. Er det ikke skrevet til KPA? Det er nej. jo. Hov. Hvis du vil det. Nå, så prøver jeg bare lige igen. Jeg kan jo bare lade være med at deny den. Og så bare lade være med at gøre noget. Må jeg ikke bare tilbage til dig? Fuck, du er et lortested. Hvad laver du, Martin? Mening. Hvad? Jeg skriver bare min mening. Hold da kæft. Fuck, du ligner en dværg. Men det der... Man, jeg fandt noget tøj. Det var mig, der dræbte en zombie. Jamen, der stod klar. Little do I know I like you. Men det skråstrej XPA Volk. Er det ikke sådan, man... Jo. Jeg vil kigge i de her. Jeg håber, at jeg faldt ned i en vaskemaskine. Kan du ikke komme og hjælpe mig? Nej. Jeg kan ikke komme... Jeg kan ikke komme ud. Hjælp mig, please. Yeah. Please! Nå, så ligger jeg bare her og sover. Der er en ko. Hej ko. Hvordan går det? Er der ikke en eller anden, der kommer ind? Nej. Der er en motorsav. Vil du have den? Marks, vil du gerne have den her motorsav? Marks, vil du gerne have den her motorsav? Marks, jeg har fundet en motorsav mere. Vil du gerne have den? Jeg sover ligesom her i min vaskemaskine. Kan jeg ikke grab en motorsav? Selvvægt. Og lige hvor du bor og sådan noget. Nu din, hvad nu din vej hedder? Jeg skal have Martin Steg. Jeg ved ikke, hvordan du staver til det. Steinicke.
What the fuck? Martin, jeg har fundet hans bil. Jeg har fundet ham deres bil. Martin, jeg har fundet ham deres ABC. Martin, tilbage til mig. Det er fint, tønderøv. Martin, prøv. Ja, jeg skal nok. Hvad fuck? Der var en mand. Hov. Måske kan jeg lige nå at drikke en coke. Prøv lige komme, Martin. Er det ikke den der? Er det ikke den der? Hello, we are back. Oh, you like fucking dicks. What is that? Oh, fuck you. One. Hello, we are friendly. I'm gonna light up. Light it up. Han har en radio. Oh yes! Prøv lige her. Er der nogen inde? Is there somebody in there? Can we lock us? Martin. Jeg gør sådan, han ikke kan komme ud. Prøv at kigge. Det tænker at være derinde. Hvor tænker at være derinde? Now you can't get out. Jeg smadrer hans radio. We are raiding your vehicle. Please get out with your hands up. Hov, det er ærgerligt. That was... Oops, we destroyed your radio. Bad for you. Rigt, son. Den her orange jetski, den virker ikke mere. Gør den ikke? Den står fast. Nej, Philip, lad være. Lad være, Philip. Philip, lad være. Philip, jeg springer den lille. Ja. Nej. Vælge. Jeg er henne ved Washington. Er du? Nej. Tilbage, hello. Prøv lige tilbage accept. Nej, for det var bare for sjov. Nej, jeg kan jo se på kortet. Nej, du kan. Jo, jeg kan. Fordi det er ikke mig. Filmer du stadig? Ja. Lex cinematografi. Der er nogen, der skyder. Volk, han døde. Volk døde. Yes! Fuck you, Volk. Og jeg er henne i byen. Hvor de døde. Vil du hænge til mig? Him with friend? No, he's a bitch too. Martin, jeg har fundet bilen. Han døde igen. No. Fuck! Au for helvede, mand. Du ligner en fucking gulerod. Fucking fodsvamp. Jeg nakkede ham med motorsav. Eller den her zombie her fodsvamp. Jeg nakkede ham med en motorsav. Åh, prøv lige se, hvor sur han blev. Jeg kommer nu. Nej, men det var... Jeg kommer nu. Skynd dig nu. Kom nu, Billy. Nej. Happy make a deal. No. You cunt. Martin, prøv lige at se alle de her ting. Jeg nakkede ham med motorsav. Jeg kan ikke bare nakke ham med motorsav. Jeg kan ikke tage det seriøst. Okay, jeg løber. Nej, lad være, Billy. Jeg går herhen. Jeg tager bare resten af tingene, så. Ja, bare tag det. Holy fuck, man. Volk gik ud. Kill him with egg. Kan I ikke snart have vist mig? Yes, den er oppe, Philip! Er den? Prøv lige at lukke den. Har du husket at lukke den? Sådan der.
Vi skal lige clickbait den her video. Det skulle bare sygest raid ever. Admin airbase Nej. with Shadowstalker and nuclear mod. Så får vi mange De visninger. skyder. Skyder de? Der er nogen, der skyder ikke den skyder. Men det kan ikke skyde os. Det er bare tøj. Who's shooting? Martin, jeg har fået min hat. Who's shooting? Who is shooting? Noob. Nå, men det er ham der, han er ved stedet. Ham der. Er han derhen? Ja. Okay. Nå, han er bare sur. Bare skriv rage quit. Nå, men det var fordi, han døde af ham der Volk. Og så fordi jeg dræbte ham. Tror jeg. Fuck det der. Er han herhenne? Er han herhenne? Er det her? Stop bilen. Det er ham! Nej, det er en zombie. Hvorhen? Lige her. Jamen, bare gå ud af bilen. Gå ud af bilen. Har du ikke nogen våben? Jo. Vil du have en våben af mig her? Jeg tager Smetnikop. Ja. Vel, at det Boy Ranger magasin, og det har jeg ikke noget af. Her, kom herind. Der er zombier efter mig, jeg har ikke noget at skyde med. Er han derinde? Jeg døde. Jeg vil! Tilbage, hello. Jeg fik ham! Tilbage, accept. Skynd dig. For helvede, der er zombie overalt! Skyd zombien. Kom nu, Philip! Du er så langsom, din Fuck! Zombier! Jeg kan ikke, jeg kan ikke. Hvad vil du? Tilbage, hello. Fuck. Havde du ikke allerede? Nej, men jeg kom ikke herhen. Fuck. Skynd dig. Yeah, sorry. Fuck. Hvor er min ting? Det ved jeg sgu da ikke. Jeg tog Her. bare det. Her. Ja, vi tager bare. Har du taget Alice-pakken? Ja. Det var Hallo, min. Philip, vi tager bare lige alt, hvad vi kan, og så flygter vi. Bare skynd dig. Skynd dig. Okay, løb. Se. Okay. Hvor er bilen? Herovre. Der. Du har også mit night vision. Det vil jeg godt. Du har mange af mine ting faktisk. Yep. Nej, jeg vil køre. Philip, jeg giver dig din ting. Skynd dig nu bare. Du, Philip! Good luck. You gonna all die. Fuck you. Fuck you. Nej, fuck. Hey, der er en... Fuck you. Okay. Man, fuck, det var sygt, det der, Philip. Jeg reparerer lige bilen. Fuck, vi går. Er bilen repareret? Nej, ikke helt. High five, sådan i luften, uden at noget sådan. Bum, high five. Fuck me, mand. Er den repareret nu? Nej. Den er kun på sådan... Fuck, der er nogen, der er base deroppe, tror jeg. Okay, bare lige... må jeg godt lige få alle mine ting? Må jeg ikke også få nogen? Jo, men du har bare sådan rimelig mange. Elle og Alice-pakken. Nej, det var min. Okay, her. Giv mig den. Nej! Jo. Det skulle du snyde. Nå, så behøver jeg alt andet. Okay. Nej, du... Fuck dig. Jeg får den der. Hvad? Jeg får den der Smetnikop. Okay, jeg streamer den bare. Fuck, det er min bed. Fuck, mand, vi er gode, mand. Det crafter altså lige noget armor. Play. Hey. Okay, fuck hey. Shit, man.
Det var sygt. Okay. Holy moly. Jeg tror... Nej, Philip, vi skulle jo have taget misset. Philip, skynd dig, kom. Vi skal have alt med sådan scrappet, så kan vi nemlig bygge bag. Fuck, der var inde af vand. Kom nu. Okay, vent lidt. Jeg skal bare afse mit våben. Kom nu. Ja, det kommer til sådan en evighed upload, det ved du godt, ikke? Hvorfor? Hvor lang tid har vi filmet? Det ved jeg ikke. Nå, men vi kan bare lige skrive sådan ned i beskrivelsen. Skip hertil for action. Ja. Cause there is my item. Hvis han er der, så fucking sprayer vi ham ned med fucking Shabadnikovs og sådan noget. Er bilen lugt? Ja. Okay. Fuck, man, vi er så fucking gode, mand. Han er der igen. Sikker? Kig i chatten. Boop, boop. Boop, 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 boop. Boop, Fuck, yes. boop. Boop, boop, boop. Skynd dig, Philip. Jamen, han er Du der. har... Nej, nej. Jo, han er. Tro mig, han er der. Jeg går ind og fucking sprayer ham ned. Skal jeg blive han i bilen? Ja. Og så hvis du dør. Han er her ikke, Philip. Når jeg tager lige alt med til sprayer. Han siger, come out. Han er der. Nej. Det kan ikke tage mit lortevåben frem. Er du død? Er du død? Var du? Men jeg er tæt på. Eller hvad er jeg? Er det ikke over i Tacoma? Nej. Hvor var det henne? Jo, det var. Var det? Ja. Ja, det var det. Skynd dig nu. Men vi har stadig vores bil. Vil du ikke finde med mig? Jeg er her. Lige fremme. Skynd dig, kom. Jamen, jeg er på vej hen til farmen. Eller så jeg stød. Fuck. Jeg går den forkerte vej. Okay, jeg tror godt, vi kan nå det. Fordi vi skal bare snige os. Jeg skulle lige laste vejen af et våben. Jeg tipper til dig, fordi jeg er så Skynd dig nu. Sige, tror jeg kom til at stave din navn. Jeg kom til at sige træen. Kom så, Philip. Du kan godt, du kan godt, du kan godt. Er du ikke hen nu? Nej. Det er altså fuck, det der. Skynd dig. Ja. Det der teleport-halløjværk, det virker altså ikke altid. Okay, bare snige os. Nej, han kan ikke høre os, når vi går i regner. Ja, jeg tager lige min tøj af, så det er lidt svært at se. Håber jeg skal nu her, skal jeg have lyd på. Er han derinde? Bare kig i H. Jeg ved. Er han derinde? Han er ikke derinde. Han er ikke derinde. Jeg har alle mine ting igen! Har du alle dine ting? Jeg tager alle mine ting igen. Jeg har næsten ingenting. Nå, men jeg tager bare lige mine ting. Al min metal scrap. Jeg kommer lige hurtigt ind. Okay. Jeg tager bare ikke noget glemt. Fik du alle dine ting? Ja. Skynd dig, bare komme ind i bilen. Ja, jeg skal ikke. Nå, ja. Kør. Du kører. Nå, kører jeg. Eller skal vi ikke lave den der troll på ham, hvor vi sidder bagved? Skal vi ikke? Det ved jeg ikke. Men den der zombie, den er fucking irriterende. Ødelægger de vores bil? Nej. Ja. Hvorfor kalder han nu os for noobs? Det ved jeg ikke. Jeg skal være quiet. Den der zombie der ikke, den er godt. Men jeg skal bare lige have dræbt den, så vi kan gøre den der troll.
What the fuck? Okay, nu er jeg kraftigt irriteret på den zombie. Skal den? Jeg til dig skal den. Så gå hoppe ind i bilen. Jeg skal altså lige have ordnet noget. Gå om i bag. Gå om Ja, bag. Okay. Nej, Jeg du går om til MC7, eller 7'eren. 7'eren. 7, hvorfor 7? Helt hernede? Ja. Okay, så kan jeg også lige Er ordne. bilen locked? Ja. Eller er den? Nej, det er den ikke. F7. Sådan er. Nej, han har taget de fleste af mine våben. Jamen, jeg har kun sabercubes. Jeg har en P90, en Viper og en Viper. Han siger, at man er nu, fordi man ikke kommer. Er det noget, jeg kan høre? Jeg tror, jeg kan høre nogle Philip. Eller... Ej, der er ikke noget. Men Philip... Philip? Ja. Prøv lige at kigge i H og se, hvad der er bag på bilen. Hvad? Ej, fedt. Eller... Kommer der ikke nogen? Nej, vi skal skrive... vi skriver sådan en free car en... Nej, fordi så ved de bare, man sidder herinde jo. Nej. Jo. Jeg tror, der er nogen, der kommer. Det ved jeg ikke. Der er egentlig rimelig mange inde. Jeg føler hele tiden, jeg kan høre nogen. Og så er han offline igen. Nå, guys. Hvad skal vi... Skal vi ikke bare køre? Nej. Nej, der kom en der. Jeg tror, jeg gik ind her på taget. Taget? Hvad for taget hvad? Den der hus lige foran os. Det lignede bare, der var en eller anden, der hoppede. Jo, der er en der. Hvordan kan du se det? Fordi jeg kan se, at han bevæger sig. Jo, det er en Philip. Det er ham. Det er ham, Philip. Det er ham, der er salget. Det er en i spilblæt. Skal vi ikke dræbe ham? Bare vent. Vent her. Bare vent på, at han hopper ind i bilen. Men er der en deroppe? Ja. Hvordan skal man unlock? Nå, jeg bare unlock. Han gik ud. Nej, han gør. Nå. Men hvem er det så, der står der? Der er, jeg kan ikke se nogen, der står deroppe, Martin. Skal jeg lige gå hen og kigge? Nej. Så løber jeg lige hurtigt. Ja. Men jeg kigger lige med min kikkert. Nå, fuck, jeg er dum, Philip. Det er bare et flag. Ja. Har du igen den saber? Nope.
Det stopper med at regne. What the fuck? Der var ingen, der gider have en fucking lille pige. Okay, vi kører bare. Nej. Fy, bare lige vent lidt. Det kan være, de er på vej herover. Skal jeg gemme mig ind i gas, og så bliver du der? Nej, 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 nej. Skal vi ikke bare lige klippe her, og så lave episode 2? Jo. Nå, okay. Vi ses i episode 2. Ja. Guy, eller frøken. Hej hej. Haha.